Nu skal det handle om en kendt roskildenser, det vil sige, det var Sofie Madsen, der var pioner i de anderledes børns verden. Og til at fortælle den historie har vi dig, Henrik. Velkommen til. Tak. Og som pensioneret journalist, så har du jo dykket ned i alle de her, altså mange af de her mennesker har vi jo aldrig hørt om. Og så har du skrevet nogle spændende historier om roskildensere, som vi ikke har kendt, men som på et tidspunkt har levet deres liv i Roskilde. Mm. Hvem var Sofie Madsen? Hun var en meget, meget spændende kvinde, en ildsjæl inden for børnepsykologien, og som virkelig fik sat hele emnet omkring børn med autisme på dagsordenen. Og det gjorde hun i Himmeløv. Og derfor er hun jo med i denne her serie, for hun er en af de lokale, kendte mennesker, som ikke så mange mennesker alligevel kender. Men hun var altså en usædvanlig kvinde, der for omkring 100 år siden, gennem sit arbejde, var med til at forandre vores holdning til børn med autisme og børn generelt, som vi også i dag går rundt og siger, jamen, det er et vanskeligt barn. Det er altså et meget anderledes børn. Kunne det dog ikke være ret sig lidt ind og tilpasse sig lidt mere? Men det er ikke alle børn, der kan det. Og det var hun med til at sætte fokus på og ligesom få defineret, jamen, hvad er det så med de børn? Og det er så det, vi i dag kalder børn med autisme. Hendes navn var Sofie Madsen, og hun var børneforsorgspædagog. Hun grundlagde behandlingshjemmet Himmeløv, eller Himmeløv Børnehjem. Og som man kan høre, så lå det jo i Himmeløv. Himmeløv dengang, for omkring 100 år siden, var jo ikke det Himmeløv, vi kender i dag. Når man kørte nordpå fra Roskilde og kom ud forbi de første villaer til den stejle bakke, så derefter, så var det egentlig marker, det var marker op til Himmeløv landsby. Ud af Frederiksborgvej var der ikke synderligt meget mere, før man kom til Roskilde Højskole. Og det er der, historien kommer til at foregå. Hvis man kører ud af Frederiksborgvej, og så lige til, når man kommer ved højskolen, så vil dreje til højre, ind til højskolen, der på hjørnet, det hedder Frederiksborgvej nummer 200, der lå en ejendom, som Sofie Madsen senere i forløbet lejede, fik mulighed for at indrette sit børnehjem med, og det var der, at historien tager sin store drejning. Men hvem var hun, Sofie Madsen, og hvordan dukker hun lige pludselig op i Himmeløv? Hun er født den 30. december 1897. Hun kom fra Nordsjælland, Meløse ved Arresø i Nordsjælland. Og hun var den næst yngste i en børneflok på 4, og hun levede sine tidlige barndomsår i en landmandsfamilie. Hendes barndom kom til at blive meget traumatisk for hende. Hendes far var gårdmand, han døde, da hun blot var 4 år gammel. Han var som end blot 46 år. Og der stod moren så, kunne jo ikke drive det her landbrug videre, stod alene med 4 små børn og uden nogen videre former for indtægt. Hendes forhold, altså morens forhold til svigerforældrene, var elendigt, så derfor kunne hun ikke rigtig komme videre inden for noget med landbruget eller igennem familien. Hun måtte forlade gården, og hun måtte klare sig på egen hånd. Hun købte et lille hus i Hillerød, og hun forsøgte at finde et arbejde, men det var svært. Vanskelighederne var så store, at Sofie blev sendt til noget familie i Jylland. Moren kunne simpelthen ikke overkomme at have alle 4 børn hjemme. Og det kunne Sofie slet ikke klare. Hun savnede sin mor så voldsomt, at hun ville hjem. Det var så voldsomt, at der var ikke andet at gøre, end at hun kom også hjem.
Moren kunne simpelthen ikke stille andet op. Moren var en handlekraftig kvinde, selvom hun havde alle odds imod sig, som en enlig kvinde med 4 børn. Vi taler meget om det i dag, at være i den position er virkelig en udfordring for enlige kvinder. Det var det altså også dengang. Og der var jo ikke den hjælp at hente, som man trods alt kan finde i dag. Det lykkedes hende at holde sin sin familie oven vandet ved at arbejde for de finere hjem i Hillerød. Blandt andet ved hjemmesyning. Og så da Sofie var færdig med skolen efter 7 års skolegang, det kunne ikke blive til mere, så hjalp moren hende med, at hun kunne lave noget arbejde som hjemmesygerske. Sofie Madsen har senere beskrevet sin barndom. Og de erindringer, de beskrivelser er blevet taget som udtryk for, at hun oplevede en form for autistisk tilstand selv. Erfaringerne dannede senere grundlag for hendes arbejde med autistiske børn og senere forskning i børn med autisme. En forskning, som fik meget stor betydning for de professionelle psykologers og pædagogers arbejde med autisme. Men det, der var det centrale i hendes forhold til børn, det var, at hun havde et meget personligt forhold til hver enkelt barn, hun fik. Hun mente, at hun selv havde været et anderledes barn, altså ligesom de børn, hun beskæftigede sig med. Hun kæmpede sig i sin ungdom ud af sin autisme og vigede resten af livet, og det skal jeg fortælle om, hvordan hun virkelig vigede resten af sit liv for at hjælpe børn med den slags problemer. Hun var svært ordblind, og det var jo så på et tidspunkt, hvor man heller ikke havde erkendt det problem. Hendes søskende, de var boglige, de klarede sig fint med de boglige krav, så det er jo heller ikke så sært, at hun oplevede sig selv som ubegavet, anderledes. Og det var faktisk kun, når hun gik ud i naturen, når hun følte sig fri, at hun følte, at hun havde rum til at bare være sig selv. Det har hun beskrevet sine erindringer fra sin barndom med de her ord. Og det er meget få ord, men de beskriver meget godt, hvordan man kan have det som et lille barn, der bare ikke rigtig kan være sådan, at man bliver accepteret af andre. Derude i naturen, der var ingen, der roste, og der var ingen, der dadlede. Hun kom til at bruge naturen meget i sin omgang med og pædagogik med børnene senere hen, eller gennem hele livet. Men så må hun skulle jo klare sig, og hun var jo ligesom moren selvhjulpen. Og efter et par år som barnepige i skiftende hjem, så tog hun en uddannelse, et halvt års uddannelse på et spædbarnshjem i Hørsholm. Og her, der kom hun i tæt kontakt med små børn. Hun fik ene og alene ansvaret for et 8 måneders gammel barn, og senere for et sent udviklet dreng på 1½ år. Men i samværet med børn som de her to, der kunne hun mærke sin positive og stærke påvirkning på børnene, som var et resultat af den kærlige omsorg, hun gav dem, og som hun opdagede, var åbnet vinduet ind til de her børn. Hun opdagede nogle særlige sider af sig selv helt tilbage i sin teenageår, og hun havde den her særlige evne til at komme i kontakt med børn, der ellers i hjemmet, deres eget hjem, blev betragtet som vanskelige. I hendes forståelse af de her børn, så ville belønning og straf, som vi jo ellers bruger som et af virkemidlerne, når vi selv får børn, det ville blot gøre dem trodsige og bringe dem i opgør med omgivelserne. Så hun valgte at gå en anden vej. Hun var så barnepige der i sine unge år. Det var hun i et par år, og så vendte hun tilbage til sin mor, fordi hun gerne ville lære madlavning.
Sådan at hun kunne afløse i et køkken. Det kunne også være en måde at tjene nogle penge på. Moren skaffede hende plads som kokkepige, og uden foregående øvelse i køkkenet, og kun udstyret med en kogebog, så begyndte hun at arbejde i et hjem, hvor der var 10 børn og masser af gæster. Det var noget af en udfordring. Tænk så at kaste ud i det. Det hun selv har fortalt om det mange år senere, det var, at jeg koncentrerede mig brutalt om den opgave, altså at lære at kunne lave mad ordentligt til så mange mennesker. Der er ingen tvivl om, at hun koncentrerede sig, for blot en måned efter, så betalte familien hende fuld løn, og inden der var gået et år, så mente familien, at hun ville være kvalificeret til at være økonome på et plejehjem. Og det var noget af et spring, når man tænker på, at hun kom fra lige hjemmefra og var begyndt at lære overhovedet at begå sig i et køkken. Og det sjove var jo, at i sin egen sådan autistiske ungdom, så kunne hun slet ikke se fornuften i det, moren gik, det vi siger med huslige sysler, det at kunne klare sig selv og klare noget for andre. Men hun var blevet stærkt motiveret og var altså stærkt koncentreret. Arbejdet i det her hjem kom til at betyde meget for hende. Her hørte hun for første gang Grundtvig og hans tilgang til livet og til medmennesker. Og hun læste både bøger, og hun læste i Højskolebladet. Og i Højskolebladet, der så hun noget spændende. Hun så en anmeldelse af en bog om den italienske pædagogiske foregangskvinde, der hed Maria Montessori. Vi kender i dag Montessori-skoler. Men det var jo helt nyt dengang. Det var kun nogle tanker, som var begyndt at sive ind i Danmark. Og den lille bog, som hun læste en anmeldelse af, den var skrevet af en anden foregangskvinde, som også huserede i Roskilde, som jeg kommer ind på om lidt. Hun hed Tora Konstantin Hansen. Men hun læste altså om Montessori-systemet og havde truffet på den her anmeldelse, og det synes hun jo var spændende. Så hun vendte tilbage for at beskæftige sig med børn. Hun vendte tilbage til det et børnehjem, hun havde været på, og der fandt hun en udfordring, blandt andet i en autistisk lille dreng, som var gået helt i baglås. Hun mødte ham som et ligeværdigt medmenneske, med respekt for de krav, som han nu havde. Og der oplevede hun det gennemgående, det afgørende gennembrud i hans udvikling. Det skete en dag, da han frivilligt gav efter. Hun havde et ønske om, at han skulle give hende en æske tændstikker. Og det ville han ikke. Og så en dag, så gav han alligevel efter og gav hende æsken med tændstikker, og hun blev glad. Og han gjorde det, for han sagde det med de ord. Her der er tændstikkerne. Er det sandt, Sofie, at der hverken bliver krævet eller truet? Det havde hun så åbenbart fået ham med på, at det blev der ikke, og så turde han godt åbne sig. Hun kommenterede det senere med de her ord. Den gudskabte kerne af den inderste og dybeste drift i et menneske, det er uforgængeligt. Den drift, hun taler om, er friheden. Hun mente, at den personlige frihedskerne er et værn om det reneste og det bedste inde i mennesket. Og det var det at genskabe den her personlige frihedskerne, som blev hendes arbejdsgrundlag. Nu vil jeg så komme tilbage til et af de her pudsige sammenfald, som historien omkring Sofie Madsen jo har flere eksempler på. Jeg fortalte for lidt siden, at hun læste anmeldelsen af en bog om Montessori og hendes pædagogiske tanker, og den bog var skrevet af Tora Konstantin Hansen. Og som man kan høre navnet, hvis man har været på kunstudstillinger og set guldalderkunst, så kan man måske huske, at Konstantin Hansen var en af guldalderens store malere fra første halvdel af 1800-tallet. Det var hendes far. Deraf navnet. Hun havde i begyndelsen af 20'erne, altså lige nogle år før vi taler om her, der havde hun oprettet en skole, et børnehjem,
som hun kaldte hjemly, i Himmeløv. Og kun få 100 meter fra, hvor Sofie Madsen senere, få år senere, skulle åbne sit eget børnehjem. Hun havde altså den her skole, et børnehjem, der boede børn, men det var altså samtidig en skole, der blev drevet efter Montessoris pædagogiske principper eller tanker. Den lå jo så på Frederiksborgvej lige kort efter, at man kører op til Roskilde Højskole. Og Tore Konstantin Hansen var godt nok ældre end Sofie Madsen. Hun var omkring 30 år ældre. Og hun havde som ung beskæftiget sig med multihandicappede børn. Hun havde tidligere været leder af en børneskole, hvor hun tilpassede undervisningen til det enkelte barn, og satte en ære i at få gjort eleverne selvhjulpende, både fysisk og intellektuelt. Og så ville historien i hvert fald, ville tilfældet, at Sofie Madsen blev ansat hos Tore Konstantin Hansen. Og det passede fint. Det var på det tidspunkt havde skolen en 4-5 elever, eller børn, og Sofie Madsen kunne virkelig få mulighed for at beskæftige sig med det enkelte barn, sådan som hun gerne selv ville. Det endte dog med, efter ikke så lang tid, at Sofie Madsen valgte at rejse igen derfra, fordi hun var grundlæggende enig med Montessori, men hun var alligevel ikke helt enig i alle de metoder, som Montessori mente, man skulle gennemføre pædagogikken med. Og så følte hun, at hun var nødt til at rejse derfra. Hun er dog for en ting med. Hun var blevet vegetar. Men hun har fået meget mere med. Og hun kunne ikke undvære det, og hun følte sig tiltrukket, så hun kontaktede igen, fik igen kontakt til Tore Konstantin Hansen, som overlod et spædbarn i Sofie Madsens varetægt. Konstantin Hansen skulle nok betale udgifterne, men Sofie Madsen skulle tage sig af det. Samtidig kom magistraten i København ind på banen og bad Sofie Madsen op at passe et barn, selvfølgelig mod de betalte udgifterne, men passe et barn for dem, et utilpasset barn. Og så var det jo, at da hun beskæftigede sig og passede de her børn, og altså samtidig havde kontakt med Konstantin Hansen, at hun fik ideen til at indrette sit eget børnehjem. Det gjorde hun. Hun flyttede ind i ejendommen Havrekilde. Den lå altså, ligesom man vil køre, i dag kører op til Roskilde Højskole. Ejendommen er væk i dag. Man kan ikke tage ud og se den. Der er bygget to moderne villaer. Men der, hvor de står, det var der, nummer 200, at Havrekilde, den ejendom, som Roskilde Højskole ejede, lå, og hvor hun indrettede sit børnehjem i 1926. Antallet af børn blev snart forøget. Der kom et par stykker mere. Vanskelige drenge på 6 og 7 år. Den ene begavet, den anden mere småt begavet. Og så sendte magistraten fra København desuden en åndssvag pige. Hun talte ikke med i børnetallet, altså i det, hvor hun havde, Sofie Madsen havde det pædagogiske ansvar. Magistraten mente, at hun kunne være til hjælp, hun kunne gå til hånden. Det viste nu altså snart at være en fejl. Det var hun ikke frisk nok til, pigen. Så hun blev også en del af dem, Sofie Madsen havde med at gøre. Hun har selv sagt om den her periode, lidet anede det mig, hvilken kæmpe opgave, jeg havde indladt mig på. Det var et stort arbejde, og det var hårdt for hende. Det kan enhver næsten sige sig selv. I den her lille forpagterbolig, for det var der hun havde lejet første salen, og der var to værelser med køkken. Hun havde adgang til billig mælk, kartofler og andet. Brænde slæbte hun selv ind fra hegnet rundt omkring ejendommen, savede og huggede det. Det var vilkårene. Inventaret, hun kunne skaffe det mest nødvendige.
Hun har beskrevet sin periode med de her ord, og jeg synes, de står meget stærkt. Jeg følte mig i disse første arbejdsår både gammel og udslidt. Men jeg lærte til bunds at forstå den fattige mors kår, hvorledes disse indvirkede på hendes sind og på børnenes. Og alligevel har jeg netop hos disse fattige og primitive mødre fundet dette ubevidste, urgamle instinkt for fællesskab. Venner havde hun kun få af. De forstod hende simpelthen ikke. Hvorfor i alverdens rige lande kaste sig ud i så vanskelig en opgave, når hun jo med lethed kunne få et forholdsvis vellønnet job på et børnehjem eller i anden form for forsorg. Men hun holdt fast i, at hun ville hjælpe sarte, sære børn, selvom det var fysisk nedslidende for hende. Hun havde den her drøm, nemlig at lave et hjem og et miljø for børn med autisme, hvor hver enkelt barns særlige oplevelsesmåde blev sat i centrum. Det var jo selvfølgelig slidsomt, men altså det gav hende en øget indsigt i, at de her sjælelige relationer mellem to mennesker og inden i det enkelte menneske, at de var lovbundne og ikke et udtryk for, at man vælger selv, som man troede dengang. Hun så, at svære psykiske forstyrrelser ofte udsprang af, at det enkelte menneskes behov for et personligt medansvar ikke blev tilfredsstillet. Og hun havde altså den her helt særlige evne til at lytte til barnet og forstå det enkelte barns behov, og så forsøge at give børnene en god livskvalitet, uden brug af trusler og tvang. Hun har beskrevet det sådan her: i stedet for at indtage den overleverede, dømmende opdragerholdning, oplevede jeg mig som et medmenneske, der ikke uddelte ros og belønning, men som medlevende deltog i barnets skuffelse, når det gik galt, og som glædede sig med det, når det lykkedes. Fortællingen, synes jeg, om Sofie Madsen gør et meget, meget stort indtryk. Men det er endnu stærkere, altså selv gennem det, hun har gjort, men det er endnu stærkere, når man læser hendes erindringer og lidt fra hendes arbejde med børnene. Hun helligede sig helt og holdent den opgave. Hun sov sammen med børnene for at give dem den tryghed. Og hun brugte tilsyneladende hele sin økonomi til hjemmets drift og til børnene, man købte meget sjældent noget til sig selv. Hun læste og skrev meget, og det kom senere den egentlige videnskabs og de ansatte på børnepsykiatrisk afdeling på Rigshospitalet osv. til stor nytte. Hun evnede altså at gå ind i andre psykologiske og pædagogiske principper, uden at tabe sit eget projekt på gulvet. Og flere af hendes medarbejdere har fortalt, at de kunne komme om morgenen og finde hende i børnenes soverum. Hun var faldet i søvn, og en bog var faldet ned over ansigtet på hende. Man vil nok ikke undres, når jeg så siger, at hun havde ikke rigtig tid til small talk. Hendes liv var simpelthen ikke til det. Småsnak og pluderen og underholdning. I hvert fald kun, hvis det havde noget med hendes børn at gøre. Hun holdt aldrig op med at forøge sin viden om det område, hun havde videt sit liv. Og hun var ganske utrættelig. Hvad der var godt for barnet, det var vigtigt. Hun har gjort sig nogle erfaringer. En af de helt afgørende erfaringer, som hun har gjort sig, det er det, hun har beskrevet med de her ord. Det var den totale fredning i forbindelse med, at den personlige kontakt altid var ved hånden, når der var brug for den. Vigtigt var det også at forstå, hvor betydningsfuldt det var, at den frihed og det materiale, barnet til enhver tid havde brug for, omgående blev givet det.
Jeg vidste ikke, jeg anede ikke, hvad der lå af muligheder, og heller ikke, hvad jeg kunne gøre for at få dem frem. Fra dag til dag søgte jeg om vej og fandt den. Jeg blev vidne til en karakter og en personlighedsudfoldelse, der fulgte oprindelige og naturlige love. I fuldkommen frihed var det vokset frem og havde fundet sin egen form. Hvor gammel blev Sofie Madsen? Hun døde i 1982. Og hun døde i Roskilde. Og arbejdede hun til det sidste? Hun gik af. Altså, med tiden så fik Himmeløv Behandlingshjem så mange børn, at Sofie Madsen var nødt til at inddrage flere ejendomme omkring højskolen. Og hun fik mere og mere hjælp fra magistraten, og i 1933, altså nogle år efter hun havde startet sit børnehjem, så kom der nogle nye tilskudsordninger, som gjorde det muligt, at man kunne udvide børnehjemmet. Hun fik et tæt samarbejde med Rigshospitalets psykiatriske børneafdeling, og fik et meget tæt samarbejde med de datidens førende psykiatere, og det fortsatte hun med, indtil det blev en selvdreven institution. Sådan var det også, da hun døde. Der var Himmeløv Behandlingshjem blevet en institution, som kørte videre, uden at hun var ind over det. Og det findes i dag. Det lå i Himmeløv. Det lå på derude ved højskolen frem til 2010. Og der blev det så flyttet til Kirke Valsø. Og meget passende fik det adressen på Sofie Madsens Vej. Tak for historien, Henrik. Og tak til jer, der så med.